Hej, og i dag der skal det handle om jazzsanger til Rasmus Seebach med Liv til din lejlighed. Ja, og så får I så lov til at høre. Så starter det. Så skal vi lige have det. Natten har været kold, siden vi gik hver for sig, og på mig jeg har lidt, men der er ingen som dig, og selv på overfyldte klubber har jeg følt mig alene, yeah. Hen over Rådhuspladsen med kurs mod Langebro, jeg fandt det nu en gang, dit navn i min telefon, selvom jeg sagde det hele byen, det slugte jeg mig videre. Nu er der lys i din lejlighed, blomster i din vindueskarm, blå-røde roser, du har fået dem af ham, står her på gaden. Nogen puster lyset ud, hvem må du ligge med? Er du alene nu? Er du alene nu? Håber jeg du er her. Hvem må du ligge med? Er du alene med? Den smukkeste jeg nogensinde har set. Jeg kom fra Frederiksberg, du fra en anden planet. Jeg lærte aldrig helt at blive den mand du havde brug for. Tog mig at prøve. Her i vores gamle kvarter, det mækker minder. Uanset hvor jeg ser, måske er panoramen, der holder en pil, jeg ikke har set der foran din dør. Og nu er der lidt i din lejlighed, blomster i din vindueskarm, blå-røde roser, du har fået dem af ham, står her på gaden, ser nogen puster lyset ud, hvem må du ligge med? Er du alene nu? Lejlighed, jeg ringer på nu, og det til dig tagende. Burde egentlig gå, men står her på gaden, ser puster lyset ud, hvem må du ligge med? Er du alene nu? Du er alene nu? Håber jeg du er. Hvem må du ligge med? Er du alene? Nu selv jeg var over dig. Det rusede og sentimental. Endte jeg her oppe på vores vej. Og der på Frederiksberg ser nu budgetterne går ned. For nu er der lys i din lejlighed, blomster i din vindueskarm, blå-røde roser, du har fået dem af ham, står her på gaden, ser nogen puster lyset ud, hvem må du ligge med? Er du alene nu i nat? Hej, tak fordi I så med.